Men jeg der er hun her i dag, så skal vi spille et spil, som hedder BitTrip Runner, og jeg vil gerne lave en annoncering, fordi der kommer et link i beskrivelsen, som jeg synes, vi skal tjekke ud. Det er en livestream, hvor folk med speedrunner igennem spil, og her er der et lille spil, som jeg gerne vil spille, som hvor Toren kan købe ind på Humble Bundle Store. Og en anden ting, det er også, at inde på den livestream der, så er det, at folk de spiller speedrunner, som er forskellige spil, lige nu er der Pokémon, lige nu som jeg laver den her video. Og vi kan donere til Prevent Cancer, bekæmpe kræft ind på deres, livestream, som jeg synes, I burde tjekke ud. Nede i beskrivelsen. Lige nu. Lige nu. Hvor at også at Humble Bundle, de har udgivet nye spil, som I kan købe ind på Humble Bundle Store. Og Humble Bundle Weekly. Og jeg sætter lige Humble Bundle, som jeg synes, I også burde tjekke ud. Og jeg håber, I får en god weekend. Thank you.